Well, this is the lineup for the eagerly awaited men's individual kayak singles over 1,000 meters. Of course, the man who's dominated this for recent times, Britain's Tim Brabants, European champion, world champion, and of course Olympic champion, taking a year out, but hopefully back to regain some, if not all, of those titles in the next coming years. So, a new name on the roll of honor, and as ever for this. Indtil videre, vi ser netop danskerne her til højre på, der blev hans navn råbt op. Hans far står klar med kameraet derude i hjørnet. Ligesom vi så i formiddags også. Renés far er helt på mærkerne, og det samme er resten af de danske tilskuere. Det er jo altså også, fordi vi godt kan forvente os at få et rigtig stort dansk resultat her. Vi må dog sige, at den her finale formentlig, eller har en meget stor favorit i Max Hoff, der er rodet helt forrygende i sit indledende heat. Men René gjorde det rigtig, rigtig godt og gik direkte i finalen fra sit indledende heat, som han jo altså vandt. Ja, René han gjorde det, han skulle i indledende, og han, som du siger, gik direkte i finalen. Niveauet her i den her finale er også utrolig højt, og vi må sige, det er Renés første store mesterskab på egen hånd, uden den rutinerede, rolige Kim Vraa til at ligesom skabe ro i båden. Omvendt så tror jeg, at René han er vokset så meget med hans sejr sidste år, modnet så meget, så jeg tror godt, han kan stå for det pres, der ligger på hans skuldre nu. Men altså, vi har på bane 1 ukraineren Surkan, som ligger, det er, jeg skal lige have fat i den rigtige startliste her. Det er Sramak fra Tjekkiet, der ligger over på bane 1. Så har vi... vi skal lige have den. Der får vi den rigtige startliste. Det er Junanaj fra Hviderusland på bane 1. Så har vi på bane 2 Kaskoja fra Spanien, som vi netop så før. På bane 3, der er det Stepan Janic, der ligger der. På bane 4 har vi så altså René Holten Poulsen. På bane 5 er det Benassi, og på bane 6 er det Max Hoff. Bane 7 er det Gustafsson. Bane 8 Pimenta, og så altså på bane 9 Wouter de Haan fra Belgien. Men det er altså over på bane 4 af vores øjne primært er rettet. Også rigtig gode navne, vi stadig har med her. Koskaya, som vi jo var inde på tidligere i dag, der jo altså tabte finalen sidste år i toerkajakken til netop René, så han er formentlig ude efter en revanche her. Janis, der var 7-2 OL sidste år. Max Hoff, der var 5-2 OL. Max Hoff, vi netop har i billedet her. Og 3 til EM sidste år. Og så altså var der det Haan, der ligger tættest på kameraet her. Han var 7 til EM. Og nu er det bare at krydse fingre. Vi får en 20-start her. Jeg tror faktisk, det var Fernando Pimenta, den unge portugiser, som var lidt for hurtig i boksen. Det var lidt svært at se, hvor hurtigt de kommer ud over på banerne i 2-3, og til dels også 4 her. Netop den stærke svensker Anders Gustafsson, der altså rodede en rigtig fornuftig semifinale tidligere i dag. Og også må betragtes som en af favoritterne, rutinerede Anders Gustafsson, der jo altså er transformeret nu også til at kunne ro en rigtig god 1000 meter, efter at det store svenske navn Marcus Oskarsson har valgt at koncentrere sig om 4-kajakken. Men den store favorit netop her i billedet, Max Hoff. Så har vi roerne legnet op igen, og René ror altså i den nummer 4 oppefra. Her fik vi netop starten. René ror helt i hvidt og i hvid båd. Vi ser italieneren får nok den bedste start i feltet ud af boksen. Maximilian Benassi. Men Max Hoff, selvfølgelig er der fokus på ham. Og så Anders Gustafsson kommer rigtig fornuftigt afsted. Den store svensker, der jo altså har lavet rigtig gode resultater på specielt 500-meteren. Kommer fornuftigt ud her, og hvordan står det så til med René over på bane 4? Det ser pænt ud. René ligger rigtig godt med også, synes jeg. René er med helt fremme her, og meget stærkt udlæg af Gustafsson. Vi snakkede om tidligere, Gustafsson har været ude her til morgen og ro en semifinale. Men René ser ud som om, han ligger meget behageligt der med helt fremme.
har lagt sig som nummer 2-3 stykker sammen med Max Hoff. Det er Gustafsson, der har en halv bådlængde foran Max Hoff og René Holten Poulsen. Og så er det altså bare at krydse de danske fingre for, at René kan holde det her. Vi ser ham netop i nærbilledet her i båd nummer 4. Hvid, langærmet trøje og bare ben. Og René har en meget klassisk stil med lave albuer modsat Anders Gustafsson, som mere presser albuerne højt op. Og det er meget klassisk for René, og en meget afslappet rostil, han har, der er utrolig effektiv. Og sådan lidt lavere frekvens, end vi ser for eksempel Max Hoff af, der jo altså ligger her på bane 6. Det kan give ham en fordel til sidst, når der skal sættes en slutspurt ind, så har René en frekvensreserve, han kan sætte ind, når han skal accelerere. Men indtil videre ser det godt ud. Benassi ligger også godt med her, hvor der er rodet 500 meter, italieneren, som også er godt med, men også helt herovre på bane 9, synes jeg, Wouter de Haen er med fremme. Det er han helt sikkert. Det er de 4 midterbaner, kan man sige, med René Holten Poulsen på bane 1, Benassi på 4, Benassi på 5'eren. Nu ser vi Max Hoff, han begynder at trække ind på Anders Gustafsson, og der skal René altså begynde at følge med, hvis han vil med i medaljekampen. Det gør han vist også. Det ser ud som om René trækker med ind også. Benassi kan ikke helt følge med de 3 andre. Gustafsson må give lidt køb på sin føring. Nu kommer Max Hoff op. Max Hoff, der jo altså var helt suveræn i de indledende heats og rodede en kanontid der i forhold til de andre. René ligger og kigger lidt over, og det er altså et trippel nu her af Anders Gustafsson, Max Hoff og René Holten Poulsen, og så har vi italieneren. De snyder lidt, de her billeder, de er lidt skæve, så italieneren er formentlig tættere på René, end vi så der. Hoff kører altså rigtig godt her, og nu ligger de næsten side om side, svenskeren og tyskeren, og så begynder, synes jeg, Benassi at komme tæt på René. Kom så, René. Og nu ser vi virkelig forskellen på tyskeren og Anders Gustafsson. Tyskeren trækker altså hurtigt fra nu. Fremragende disponeret af Max Hoff, som altså viser, at han er på hjemmebane, og han vil vinde det her løb 5, altså fra OL sidste år, den højst rangerende derfra, der deltager i den her finale. René, synes jeg, begynder at se lidt træslidt ud, men det gør de nok alle sammen. Kom nu, René. Nu er der ikke så langt igen, og det her kunne være fantastisk, hvis han får en dansk medalje her. Anders Gustafsson efter sit hårde udlæg kæmper det sidste for at komme hjem, og nu begynder det altså også over. Stefan Janich begynder at komme rigtig godt. 7'eren for OL sidste år over på bane 3, men det bliver tysk guld det her foran Sverige. Og hvad så? Så tror jeg, det bliver dansk bronze. Bliver det dansk bronze? Det er meget, meget tæt det her. Hvor kommer han godt der til sidst. Stefan Janich, han kommer alt for godt til sidst. Og det er uhyggeligt tæt, om det er dansk eller kroatisk bronze. Men altså stadigvæk må vi sige, det er altså 2 rutinerede, det er 3 rutinerede roere, som han i hvert fald er op mod her. René, kun 20 år. I hvert fald ingen tvivl om, at det bliver tysk guld, og så svensk sølv. Og så har svenskerne altså virkelig taget for sig allerede nu her på 1000 meteren med guld til kvinderne i toerkærken, og så nu altså sølv til Anders Gustafsson. Ikke som ventet, Max Hoff vinder den her finale. Flotter ham og lever op til favoritværdigheden. Men hvad sker der så derovre? Lad os prøve at se her, hvor vi får den langsomme gengivelse. Ej, hvor kommer han stærkt til sidst, Janich, så René går næsten i stå. Det tør jeg ikke at sige med mit blotte øje, hvad det bliver det her. Ingen tvivl om guld og sølv, og så tror jeg altså, at vi er i gang med noget målfoto i forhold til den her bronzeplads. Det var meget, meget tæt det her. Det skulle ikke have været en halv meter længere, så er det i hvert fald helt sikkert, hvad resultatet var blevet, men lad os nu se. Janich kommer altså uhyggeligt stærkt til sidst, men altså Max Hoff som en suveræn vinder her, må vi sige. En rigtig god længde ned, og der får vi faktisk resultatet op, at det bliver dansk bronze. Det bliver dansk bronze til René Holten Poulsen. Ej, prøv lige at se, der er 400 dele mellem dem, knap 500 dele. Hui! Men altså endnu en dansk medalje her, fremragende her fra Brandenburg. Så